All Up Kidney er en speciel lejringspude til særlig anvendelse for radiologisk afdeling til lejring af nyre og bækkenområde, nyreknæk. Den kan bruges til den samme patient gennem længere tid og leverer sin hygiejniske lille pakke, så den er nem at tage med og opbevare. All Up Kidney er ren, men ikke steril. Udover selve puden indeholder pakken en standardadapter til oppumpning, et pusterør til manuel oppumpning, en afdækkerlabel til at placere over ventilen efter oppumpning og en brugervejledning. Fold puden ud og sæt pumpen i den selvlukkende blå ventil, til den sidder stabilt, og pump op. Vi har tre forskellige pumper. Du kan bruge alle pumper, så længe stussen passer i ventilen eller den medfølgende adapter. All Up er nu klar til brug. Placer puden under patienten ind imod de områder, der skal aflastes. Er kroppen løftet for meget, lukker du luft ud ved at indsætte pumpen i ventilen og trykke på udluftningsknappen. Alternativt indsætter du den medfølgende adapter. Er kroppen løftet for lidt, pumpes lidt mere luft i. Du kan gøre begge dele, mens puden ligger under patienten. All Up har nogle vigtige egenskaber, der giver en række fordele. For eksempel den ydre beklædning af filt, der leder fugt og varme væk fra huden, og som sikrer, at huden ikke klæber til puden. Puden kan aftørres med en fugtig klud, sprit eller klorhexidin. Denne video er et supplement til den medfølgende vejledning.